mennesket være. Svig, foragt og evigt besvær er hvad andre mennesker er. Ingen emmer sympati i dette egoismens dynasti. Det tager jeg ikke i, men ingen forstår, hvad jeg har set. Alle er arme, tidens tunge vrangmotiv, tit den bruges uden korrektiv. Jeg ser så mange spildte liv. Ting ville ordne sig og blive meget bedre, tænker jeg, hvis alle tænkte ligesom mig. Og kommer til mig helt forpint og forgrædt og siger, mit liv gør mig modløs og træt.